Det er simpelthen bare den aften for Boysen, det her. Og jeg har min første levering. McDonald's nærmere. McDonald's, man. Selvfølgelig skulle det være. Jeg ved til gengæld, at jeg skal til Islands Brygge med det samme, så det er jo det er super lækkert. Super lækker tur. Det gør, at jeg tager vand med. Faktisk gerne lige sætte en lygte på. Hvid. Der er sgu ikke, der er ikke meget liv i den. Og vi putter en rød foran. Den er god. Sådan der. Den er sgu da god, mand. Så er vi da sgu snart. Nummer 84, en lille rød. Der står 82. Nummer 80. Jeg har vold til Morten. Ja. Perfekt. 82. Nummer 80. Nummer 80. I'm ordering something right now. Nummer 85. Der er ikke mere end det her, hva'? Ja, det er til morgen. Det er perfekt. Tak. Kom her. Yes. Okay. Okay. Sådan. En sulten kunde, altså. Sådan det skal være. Godt
have fået en dobbelt der, men det fik vi ikke. Det fik vi sgu ikke. Nu kan det gå. Bare ikke så fedt, vel? Altså, Islands Brygge. Ja. Jeg havde faktisk min plan i dag. Så kommer klokkerne lige. Nej, men jeg havde en plan, som var at se, hvor meget man kan tjene mellem 17 og 20. Som er de der 3 timer, hvor der er bonus. Men jeg kom først afsted 17:30. Så den plan, den er jo ikke helt så god med. Men jeg er stadig se, hvor meget jeg tjener. Det er jo altid spændende. Og hvor glade kunderne bliver selvfølgelig. Det er jo mindst lige så vigtigt. Glade kunder skaber en glad arbejder. Så det synes jeg er meget vigtigt. Rådhuspladsen, man. Fuck, der er gang i den, man. Hold da kæft. Det er altså Rådhuspladsen på en fredag aften, der. Det må jeg sige. Lige før jeg skulle droppe handskerne faktisk. Kunne jeg næsten. Det er ikke så koldt, jo. 19. december eller sådan noget, det er ikke så koldt. Det er ikke så svært. Jeg tager sgu handsken igen. Jeg skal ikke have mine fingre, de rører af. Det går ikke. Vent. Jeg kigger lige på uret nu. Ja. Der står den 17:36. Det er jo faktisk kæmpe løgn, det er sagt. Måske jeg kommer afsted kvart over så. Ja. Tæller stadig lidt så. Den der 17-20 der. Ja. Jeg var faktisk her tidligere i dag. Ikke voldrelateret. Så det er ikke sådan, det er ikke så fedt at være tilbage. Islands Brygge, det lyder bare ikke godt, altså. Det må jeg sige. Men det er hvad det er jo. Vi skal ind i byen jo. Der hvor det sker.
Undskyld, er det Sturlavsgade 10A det her? Ja. Okay, perfekt. Perfekt. Men jeg har en del, så jeg... Men tak ellers. Sådan. Kun 9 minutter for sent. Det er ikke så god. Hvad? Nej, vi har fået en på Islands Brygge. Ja. Som skal til... Nej. Nej, men så siger jeg ellers tak til den der. Det er et helt andet sted, end der hvor jeg er hen, altså. Jeg skal bare tage den faktisk. Ja, vi prøver noget nyt i dag, altså. Ej, så... Fordi stedet ligger tilbage der, hvor vi lige er kommet fra. Og så skal vi bare længere den modsatte vej. Det er svært den her, fordi jeg vil gerne se, hvor meget jeg kan tjene jo på de der. Jeg gider bare ikke sendes fucking til det der, det er jo Sydhavn. Nej, jeg siger nej tak. Nej tak. Det går ikke. Sådan. Så kører jeg til byen igen. Det er der, det sker jo. Altså, det er jo i byen, det sker. Det ved vi alle sammen. Ingen tvivl. Vi skal ind til Rådhuset jo. Og fest på Rådhuset i dag. Vi har lige vundet EM, mand. EM 92. Hvor vi er kommet på broen. Vi skal bare lige på den anden side. Jeg har også taget den hele vejen her, selvfølgelig. Det er fordi der er sådan helt rig mulighed for at komme over her. Det er ikke mene. Så vi bare lige tage alternativ. Mand. Der kommer ting nu. Det siger de til mig. Det skal jo også komme jo. Det er sådan, at der er 3 stadier, ikke? Første, det er quiet. Og det siger jo det sig selv. Det betyder, at der ikke er særlig mange opgør. Og så er der normal, hvilket jo meget normalt. Og så er der altså busy. Så. Og lige nu siger den busy, så hvis vi ikke får noget nu, så er det helt vildt. Og så kom den.
Garba. Nej, undskyld mig med den her, den er altså. Den er altså et stykke væk, den her. Hvad er det for noget opgør, jeg får lige nu, altså? Nå. Nu vil tage den alligevel. Altså. Ja. Ja. Sådan er det. Den. Ja, jeg kan ikke forklare det, altså. Simpelthen ikke forklare det. Det er ikke optimalt, lad mig sige det sådan. Det er ikke optimalt. Jeg får i hvert fald ikke gjort det så godt med den 17-20 bonus der. Klokken snart 18, og jeg har haft en opgør, ikke så. Ikke meget bonus, man får ud af det i hvert fald. Ja, altså. For det cyklede, altså. Det er jo det, vi er for. Det er for at få nogle meter i benene. Altså, jeg kan ikke klage. Det kan jeg ikke. Hej, jeg skal hen til Freja Fodbold. Vil du tage en Zero og en limonade derovre? Ja. Vi skal have 2 Zeros med. Nå, 2. Ja, tak. 2. Tak, god aften. Ja, lige meget, tak. Jeg har fået en dobbeltski. Så nu skal jeg til Åmands. Hvilket slet ikke ligger på vejen. Men jeg brokker mig ikke. Det er ikke det. Det er ikke sådan, det lyder. Det var mærkeligt, fordi det plejer at være ret gode, de der. Så ja, man får nogen, der ligger lige på vejen og sådan noget. Ikke i dag, ikke i dag. Det er en god cykel, vi har der. Nå, igen. Ja. Okay, vi skal sgu til Nørrebro, mand. Det er ikke helt dårligt, faktisk. Helt dårligt. For at det ikke skal være løgn, så er jeg jo faktisk
personligt ret glad for Nørrebro. Så ikke dumt, ikke dumt. Nej. Så hedder den sgu Frederiksberg. Nu dropper jeg sgu handskerne. Nu varmen kommer over mig.